Fangen blev løsladt tidligt for god opførsel. Fangen blev løsladt tidligt for god opførsel. Han løsladte hende forsigtigt ud af hans omfavnelse. Han løsladte hende forsigtigt ud af hans omfavnelse. De holdt hinanden i en øm omfavnelse. De holdt hinanden i en øm omfavnelse. Hendes stemme var øm, fuld af medlidenhed. Hendes stemme var øm, fuld af medlidenhed. Lyder jeg misundelig? Jeg har faktisk medlidenhed med dem. Lyder jeg misundelig? Jeg har faktisk medlidenhed med dem. Jeg er ikke grådig, men misundelig. Jeg er ikke grådig, men misundelig. Hun blev betragtet som en listig, grådig kvinde. Hun blev betragtet som en listig, grådig kvinde. Han er listig og nådesløs. Han er listig og nådesløs. Det giver en vis lettelse fra den nådesløse sommervarme. Det giver en vis lettelse fra den nådesløse sommervarme. Hun trak vejret lettet. Hun trak vejret lettet.